Velkommen til Det Kreative Hjerne. Jeg vil vise i dag lidt om, hvordan jeg arbejder med de brede hoveder på de der pinde der. Der har været skrevet lidt frem og tilbage, og jeg tror det nok, at hende, der spurgte dig inde på forum, fik svar på det, hun gerne ville have svar på. Men jeg tænker, at jeg vil lave en lidt mere specifik video om det. Jeg har før prøvet at vise det, men nu prøver jeg ligesom at lave en video, hvor det kun er det handler om. Kort at nævne, hvad det er for nogle hoveder til at starte med, vi taler om. Jeg har de her fire forskellige, og det kan måske være lidt svært at se, fordi det er hvide hoveder, nogle af dem, på den der baggrund, men jeg håber, at man godt kan se, at der er en størrelsesforskel på dem. Sådan som jeg personligt har det, så arbejder jeg meget sjældent med det her, fordi jeg synes simpelthen, det er for svært at styre over det der lange stykke. Jeg kommer hurtigt til at sidde og vrikke en lille smule med det. Så det er meget sjældent, jeg bruger det. Jeg vil dog sige, at hvis jeg arbejder med en lineal, så kan det godt være, at jeg bruger dem her. Der hvor jeg har brugt mest, er egentlig i vinters, da jeg lavede det der julebillede med de firkantede sten. Der brugte jeg den en del, det vil jeg så sige. Men i forhold til det runde her, der bruger jeg de her tre, og faktisk mest de her to. Og det kan man måske se, nej, det kan man nok ikke se, men de er faktisk forholdsvis slidte. Denne her bruger jeg også en lille smule, men det er ikke så meget. Men der er vokset i alle tre. Det som hende, eller den som lavede opslaget inde på forum, spurgte til, det var hvordan at man fik stenene til at ligge i de her bakker her, og ligge lige, så de var til at håndtere. For jeg tænker egentlig, det er nok en af den største udfordring, der er i det. Og som der var nogen, der skrev, at det også galt om at have nok sten i. Jeg synes også, det, nogle gange så kan også udfordringen være, at man måske har for mange sten i. Som med så meget andet, så er det jo et spørgsmål om balance. Jeg synes også, jeg har en oplevelse af, at jo bedre stenene er, altså kvalitet de er, jo nemmere er det også. Og det er helt klart, at jeg har i øjeblikket en udfordring med, at jeg sidder med nogle rigtig, rigtig dårlige kvalitetssten, som gør, at det faktisk er en udfordring. Men det lærer jeg også rigtig meget af, og derfor har jeg egentlig valgt at tage udfordringen op, og prøve at få noget godt ud af det alligevel. Så, men det jeg gør, sådan helt lavpraktisk og teknisk, jeg skal lige have mine små sædler her, det er, at jeg hælder selvfølgelig nogle sten. Det her, det er sådan en, de her sten, vil jeg sige, i den her, den er faktisk mørkeblå. De er sådan okay. Det vil sige, de er ikke super duper fantastiske, helt over the top, men de er heller ikke dårlige. De er sådan en god mellemting. Det jeg gør, det er, at jeg ryster den først til side, for ligesom at fordele de her sten ud i bakken. Og når jeg ryster, så tilter jeg den altså også en lille smule sådan fra side til side. Det jeg så gør, det er, at jeg ryster den på langs. Fordi så får jeg de her sten til at skubbe sig sammen, sådan så de ligesom rykker sig sammen. Og så tilter jeg den igen en lille smule her, sådan så at stenene rykker sig nedad. Og det man så kan se, måske, det er, at der er rigtig mange rækker, hvor de ligger rigtig fint. Og når de ligger sådan, så synes jeg, det er faktisk ret nemt at arbejde med de der lidt bredere hoveder. Fordi, så tager jeg en, dem jeg kan se det bedst på. Nu er jeg. Så er det jo sådan set bare at dykke ned i den og sætte den på. Uh.
Og det er så også der, hvor jeg tænker, at det nogle gange handler om, altså ens egen fornemmelse af kontrol. Hvad kan man styre, og hvad kan man ikke styre? Og så kan man selvfølgelig altid diskutere, om det så ikke er nemmere at sætte en af gangen. Og hvis det er, man er nede i fire styk. Men jeg synes stadigvæk, fire styk for mig i hvert fald, rykker noget til forskel fra at sidde og sætte dem en efter en. Og så kan jeg se, at jeg lige skal have noget frisk noget i den der. Noget frisk voks i, og det kan jeg se, fordi at de ikke vil sætte sig fast. Så jeg skraber lige voksen her ud. Sådan der. Skraber den ud, og det gør jeg simpelthen med sådan en pincet. Tager lige og dut. Den skal op på plads i filmen igen. Og så har jeg den her lille beholder, der har været, så var sådan en ekstra en, jeg havde fik, da jeg købte sådan nogle plastiktandstikker på et tidspunkt. Så den blev allokeret til det her i stedet for. Og så trykker jeg simpelthen ned i. Og det som jeg synes altså er nemmest, det er faktisk, altså jeg har gjort det, at jeg har lagt to, så jeg faktisk lægger et dobbelt lag af de der voks, man får med. Og det synes jeg giver det bedste resultat i forhold til, både i forhold til, det, til når det er på spidsen af pinden, men særligt når det er, at jeg arbejder med de her brede hoveder. Fordi så er jeg, altså så er det ligesom om, så er pinden fyldt op fra starten af. Så det gør jeg altid. Efterhånden i hvert fald. Jeg havde sådan en overgang, hvor jeg tænkte, men det var nok også noget pjat, og det brugte jeg også rigtig meget voks på og sådan noget, og så brugte jeg i virkeligheden ikke det inderste lag og sådan noget, men altså, jeg synes, det er det, der virker bedst for mig, og det er egentlig også det der, hvor jeg har en oplevelse af, at jeg har voksen klistret længst tid af en eller anden årsag. Nå, tilbage til det her. Dykker lige en gang her ned og finde noget. Den sad ikke så godt, den der. Og det er det der, man kan sige, altså tænker jeg også, det kommer altså også noget, kommer også lidt med øvelsen om det her med, at man får fanget stenene ordentligt, at de sidder ordentligt, at man sætter dem, får sat dem godt på plads, eller man skal sige, når man sidder med dem. Og det er så det her, hvor jeg prøvede på et tidspunkt at filme fra en anden kant, fordi at når jeg sætter dem, så kan I sådan set ikke se det, fordi jeg er venstrehåndet. Så nu prøver jeg lige noget, fordi så prøver jeg altså, om jeg kan sætte den med højre. Så, og så må man have mig meget undskyld, hvis det alligevel bliver sådan en lille smule. Nej, det bliver faktisk meget. Det bliver faktisk okay. Så, men og jeg tænker, altså for det jeg har, det er min egen erfaring, at det er, at når jeg sætter den ind i sådan et område som det her for eksempel, hvor der er noget på begge sider, så er det nemt. Altså når jeg har noget, jeg kan sætte stenen op af. Så det jeg ofte gør, det er, at jeg for eksempel for neden, altså hernede i kanten, så kan jeg godt finde på at sætte dem en række hen med en enkelt ad gangen. Sådan så, at når jeg så kommer til det hernede, så kan jeg bruge det brede hoved til at sætte dem op af. Og det gør jeg, altså det er i hvert fald en måde, der fungerer for mig. Jeg siger ikke, at man skal gøre det ene, eller at man skal gøre det andet, for jeg tænker, at man skal gøre det, som man synes er det bedste, og det, man har det bedst med. Jeg kan bare mærke, at når jeg skal, altså de her store stykker, jeg har med det her, med det sorte og det mørkeblå for eksempel, og det er der rigtig meget af, særligt også her på det sidste stykke, man kan næsten fornemme det, fordi alt det, der er mørkt her, det er en farve, et symbol, og alt det, der er hvidt, det er et symbol. Så der er sådan set ikke, jeg tror, jeg har, skal jeg skyde på, jeg har 20 sten tilbage eller sådan noget, hvor det er noget andet end anden farve. Resten, det er enten den mørkeblå eller den sorte. Nå, det her er de mørkeblå, og de var sådan set egentlig til at arbejde med. Jeg vil godt faktisk vise,
hvad det er for nogle udfordringer, jeg oplever med de andre sten, jeg har. Og jeg lægger lige det her over igen, fordi jeg jo har det med at sætte hænderne op i alting her. Det her, det er dem, der er sorte. Og altså, man kan ikke se det sådan umiddelbart. Sådan tænker jeg her på. Det eneste, man måske kan fornemme, det er, at når jeg ryster dem, så er de altså en lille smule mere modvillige. De fordeler sig ikke helt på samme måde, som de andre gør. Og det selvom, at selvfølgelig giver det mening, at jeg kommer nogle flere i. Det skal jeg også, fordi jeg skal lære det. Men selvom jeg bruger mine teknikker og ryster dem den ene vej, og tilter den lidt, og ryster dem den anden vej, tilter dem, sørger for, at de ligesom kommer til at ligge i de der riller. De ligger der også. Okay. Men de er der ikke alligevel helt alligevel. Fordi rigtig mange steder ligger der sådan nogle klumper her, som jeg så skal sortere fra og sådan noget. Jeg vil så sige, jeg bruger stadigvæk minimum 4 hoved, altså det her. Der kan sidde 4 på. Og det gør jeg, fordi ellers så har jeg sådan en oplevelse, at jeg bliver aldrig færdig. Det gør jeg selvfølgelig. Altså jeg har før lavet noget, hvor der kun var sort. Selvfølgelig bliver man færdig. Men det er sådan den mentale del af det. Jeg tror egentlig måske bedst, jeg kan vise det på, at jeg har sådan en lille skål her. Hvor jeg putter, det er som om jeg gemmer på dem. Det var egentlig ikke tanken i hvert fald. Men det er sådan det er lidt min skraldespandsskål. Fordi jeg putter de ting, eller de sten op i, som er defekte. Men jeg tænker lige i forhold til det her med de sorte, så giver det måske et meget godt billede af, hvor mange det i virkeligheden handler om. Så. Og så kan man selvfølgelig, og jeg har været i kontakt med forhandleren. Og man kan sige, jeg har jo fået, der er ekstra med i forhold til, at der er en dårlig kvalitet sten. Og jeg er også blevet kompenseret for, at jeg har været lidt uheldig med det her. Men det er en udfordring. Og jeg tænker, at altså det er sådan der, hvor jeg tror, der er man nok meget forskellige, og man tænker, at det her, det vil jeg ikke finde mig i. Jeg vil have mine penge tilbage, eller jeg sender det her tilbage, og så må de refundere mig, eller jeg skal have et nyt billede, eller der har været rigtig mange udfordringer med det her billede. Der har været rigtig mange luftbobler i limen, og med stenene, særligt de her sorte sten, har været en udfordring. Så, men det har kunne virke, det har kunne du, og jeg har simpelthen taget det som en eller anden form for læring i, hvordan håndterer jeg de her ting, og det er sådan er jeg så også indrettet, kan man så med at sige, at sådan noget her, det tager jeg som en udfordring, og det vil jeg rigtig gerne løse den her udfordring. Jeg vil også gerne have et rigtig pænt resultat ud af det, og det var selvfølgelig det, jeg har været spændt på, men det er faktisk blevet rigtig pænt, synes jeg. Og jeg holder mig hele tiden for øje, at det er jo ikke noget, hvor jeg tænker, at folk skal stå med en lup og nærstudere linjerne eller stenene som detaljer og som, altså som stenen som individ. Det er stenen som en del af et helhed, og det bliver helheden, der fortæller, om det her har været et vellykket eller et mislykket billede. Men ja, det var en for nu bare at runde en meget kort, det skulle have været en meget kort historie omkring det her med stenene, det blev lidt længere, men det er selvfølgelig en, hvad skal man sige, det er op til en helt en selv, hvad man har, og tålmodighed, og hvad man vil, og sådan noget, altså, jeg kunne godt forestille mig, hvis jeg igen, ikke hos den samme forhandler, for det tror jeg ikke, jeg kommer til, men
Men hvis jeg igen stod i en situation, en lignende situation, så vil jeg nok kaste håndklæde i ringen og sige, at jeg vil gerne have noget godtgørelse eller noget. Fordi nu har jeg været igennem den her proces, og jeg har lært nogle ting. Jeg behøver ikke gøre det mere end en gang. Men jeg vil knokle videre med det sidste stykke. Det er simpelthen ved at nå afslutningen. Så jeg kan se lyset fra enden af tunnelen. Og så jeg håber, at det bliver denne her uge, at jeg kan rulle det og gøre det klar til limlak. Og så skal det bare ligge standby til, at rammen kommer hjem. Men det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med. Vi ses inde på forum. Hej hej.